YouTube, jeg spiller lige Arma 2 Days Mod. Det kan jeg ikke. Nej, du har et problem. Du får det først om en måned eller to. Mm. Jeg sidder og snakker med Konstantin for DKMC Danish. Du skal gå ind og sub. Ja. Hvis lige vil se, så lige sub mig på vej nu. Oh my god. Så blev der stille. Kæft. Ja. Sjoven er at optage, men så er det bare ligesom det her. Ah, bare lidt. Det værste ved det, som er, det er der zombier med. Det værste ved det her spil, Arma 2, det er fordi der er zombier. Nej. Det kan altså ikke lide zombier. Jeg bare er mig selv. Der står lige nogle zombier og ryger dernede. Ja, der er også. Det er for nøj, mand. Er helt ondt. Så hvis der lige bliver ikke nogen, der gider at høre på dig, det er kun mig, der gider at høre på. Nå, men så lad dig snakke. Så fejler jeg spæt. Eller du gør. Hvad er det for noget? Hvad er det, jeg får? De er dårlige. See your ass killed. Jeg hopper lige over et hegn. Yeah! Hopper lige ud i luften. Yeah! Lol, man. Jeg kan ikke tage en økse, der fucking slår ud i en eller anden ting. Træstukkede. Der kommer en zombie med, så skider jeg af bukserne. Oh yeah! Jeg er så god til det her. Ah, taber! Under kæft! Nej, ikke til dig. Så jeg spiller det, jeg spiller. Jeg overkroft boner dem alle sammen. Ej, ja. Jeg lavede to. Og du skulle se det eftermiddagsmand, så havde de lavet et spil. Det er dejligt. Og så var den lige... Jeg havde lige fucking fundet en rifle, ikke? Og med to ladninger, så sidder min fucking storebror der bare lige lidt. Ja, så var det bare tænkt sjovt. Nej, så var skuddene væk lige sjovt, når det var en sat, så. Oh yeah, det er det jo bare totalt. Nej, ej. Jeg kravler over mod en gasstation. Jeg vil dræbe mig selv nu. Jeg kan ikke holde til det mere. Der kom min far og ødelagde det hele. Fuck det. Jeg kunne ikke høre ham. Nej, men jeg tog nok også mikken af. Men det var heldigt. Ja. De der epic YouTuber, de må jo køre det. Nu når vi er så godt i gang, så reklamerer vi lige for Pepsi Max. Maximum kick noget solo. Nej, vi reklamerer lige for DKMC Danish. Gå ind og sub. Plus ja. Det du sagde. Ja. Ellers op for helvede. Så reklamerer vi lige lidt for Fanta. Fanta, hvad er det for noget? Jeg kan godt lide Fanta.
Fantasy Zero. Hvorfor kan du bedst lide Fantasy Zero eller Fanta Exotic? Fanta Exotic. Det er meget godt. Jeg kan lide begge ting. Hvad? Sådan lyder Konstantin til, når han er glad. Det går seriøst dårligt for mig, det her spil nu. Det er mig, der taber. Hvad du spiller? Så er klam Yu-Gi-Oh! Nu. Det er seriøst dårligt, det her. Sikker på, det ikke bare er dig, der er dårlig? Ja. Sådan en cirkus. Fuck. Åh, den lyd, den kunne jeg ikke lige høre. Kommer der bare sådan noget epic zombie lyd? Nu nakker jeg ham her dimsen så meget. Hvad du spiller det på? Yu-Gi-Oh! Hvad spiller du på? I Facebook. What the fuck? Det er et eller andet røgsygt spil, jeg ved ikke hvorfor jeg spiller det. Åh ja. Nej, nice, nu skal jeg mod en boss, tror jeg. Det bliver ikke sjovt. Måske kommer du mod en træhoved drage. Jeg skal nok ham der. Den har jeg seriøst en gang haft på kort, mand. Fuck, jeg er sygt, mand. Ja, er du gal, mand? Jeg har også rigtig mange... Jeg har sådan et kort, der kan få flere millioner point. What the fuck, ind i et hus, mand? Så er der bare sådan en militærtelt midt i det hele. Ikke en ski, mand. Du er forbi. Dig, Lucy. Ja, vinder. Den lyder der igen, men jeg kan ikke lide den. Giv mig en tøs. Du skulle heller ikke lide med, hvis du bare vidste, der bare var en zombie et eller andet sted i huset. Hvor du går rundt i. Sidder du og spiller? Ja. Bare så du ved, du så optager, altså. Det kan godt være. Ej! Ej! Nej! Det er for noget. Så skal jeg restart hele lortet midt inde i det spil. Jeg har lige nok ham med Seto Kaiba. Og så skal jeg til at starte på ny, fordi den skal til at note det der lort. Din Yu-Gi-Oh! Games er døde. Og den brugte endda mit energi. Åh, hvor fedt, man. Jeg har lige fundet nogle ting, jeg kan bare bruge den skid. What? Den her kommer jeg aldrig til at nakke. Og den har endda brugt min boost ting. Det. Fuck. Du dør så meget nu. Ja, jeg gør. Jeg dør faktisk nu. Hvad er det for nogle klamme lyde, der kommer ind i det her spil her, man? Jeg vil skide bukserne hver gang. Døj nu, mand. Nej. Han bruger ved med at bruge boost. Han giver sig bare selv liv hele tiden og booster hans klamme kort. Og min boost, det er allerede blevet... Spiller du mod en online? Destroy your open monster. Hvor meget får man? Der får du 500. Så den der nakker ham så meget. Kom, jeg vil have en pistol, mand. Så kan jeg skyde mig selv og lave suicide, man. What? Jeg er så død. Jeg er allerede tabt. Han snyder helt vildt. Han bliver bare ved med at give sig selv... Tænk en fede tag. Det er ikke mening med Yu-Gi-Oh! Ej, hvor er jeg heldig med en glasrude til en fucking bil. Så bliver man bare heller ikke mere heldig. Tak for det lort, mand. Hey, der er en anden spiller. Awesome. Og du stopper han. Han bare ved med at bruge de klamme kort, så han bliver bedre og bedre og bedre og bedre, og det er seriøst. Ej, hvorfor havde jeg ikke et våben, mand? Du kunne lige slagte hende.
Så han snider helt bil, han gør. Der har fucking været en M14 herinde, man. Står inde og fucking tøs med, man. Så flygter tøsen, mand. Skal se noget sjovt nu. Jeg gider ikke det her mere, man. Fuck mit liv. Han smider fucking meget, han gør. Så knækker jeg benet, man. Hvad var det? Jeg knækker benet. Jeg døde. Awesome. Tak for den her gang.